Velkommen til den anden væltdebat op til folketingsvalget med kandidater med alle de grønlandske partier. I aften skal vi tale om nogle af de vigtige områder, som Danmark fortsat styrer her i Grønland. Og så det første emne, og det er om Danmark og dermed den danske statsstyre og betaler for Grønlands politi. I meget år et problem for politiet her i landet har været at ansætte kommunefogeder i alle bygder. Kommunefogeder skal være med til at skabe tryghed, lov og orden for alle borgere her i Grønland, og i øjeblikket mangler der 17 kommunefogeder ud af 69. Lad os lige høre, hvad formanden for Kommunefogeders Forening siger til problemet. Kommunefogederne har mange opgaver, især når der sker noget i yderdistrikterne og i mørketiden, hvor hjælpen fra politiet ikke kan komme frem med det samme. Derfor har kommunefogederne en stor opgave. Der mangler også en støtteordning hos kommunefogeder i forhold til politiet, som har skulle ikke støtteordning. Ja, det er en af grundene, at det er svært at få nogen til at være kommunefogeder. Men jeg vil råbe højt om kommunefogedernes vilkår, sker der ikke noget. Man kan ikke bare vente med, at der sker noget alvorligt det sted, hvor der ikke er kommunefogeder, så vilkårene bliver bedre. Og vi råber op fra bygdernes side, men det er som om, at vi ikke bliver hørt. Jeg synes, at disse forhold skal løses. Vi har hørt, at der er problemer hos kommunefogederne. Hvad vil I gøre? Der har igennem flere årrække været debat om netop kommunefogeder og politiet. Det er et stort område, der er i problemer. Men vi vil sige, at fra Atassut, at der er nogle ting, der ikke bliver sat til værks. Hvis tryghed i samfundet skal skabes, så er vi også nødt til at skabe arbejdsområder, som er attraktive, for eksempel i yderdistrikterne. Kommunefogedens arbejdsvilkår skal gøres bedre. De skal have mere at skulle have sagt i deres arbejdsområde, og der skal være efteruddannelse, så vi skal altid tilpasse os. Jamen, de vilkår, Bintiarak, der bliver jo arbejdet på, at for eksempel lønforholdene skal gøres bedre. Hvad kan du gøre anderledes? Jamen, vi vil gerne gøre det anderledes, sådan at der som minimum skal være 2 kommunefogeder. Det vil vi gerne opnå i hver bygd. For eksempel i kommunefogederne arbejde skal de også have mulighed for at have et sted, hvor de kan holde nogle folk tilbage, altså en detention. Og for at gøre det bedre for kommunefogederne, så skal man lave en serviceaftale, og det skal selvfølgelig også være inden for den danske styre, og det skal vi altså også gøre bedre. Jamen, der er jo mangel på kommunefogeder, og i nogle bygderne er der overhovedet ikke en kommunefoged. Og der skal som minimum være 2 i hver bygd. Hvad vil du gøre for at forbedre de vilkår? Jamen, jeg vil gerne gøre det, at der skal være serviceaftaler på plads, således arbejdsvilkårene for kommunefogederne skal forbedres, især i de mindre bygder. Vi ved, det er et problem. Så vi er nødt til at lave en serviceaftale, selvom det kommer til at blive dyrt. Ja, og så fra Atassut til Siumut. Hvad vil I gøre for det område med kommunefogederne? Ja, det er lidt mærkeligt, at vi stadigvæk taler om de her ting
igennem så mange år har vi diskuteret det. Vi er nødt til at stramme op, vi er nødt til at gøre noget. Man er nødt til at forstå, at det er den danske styre, der styrer det her, og det er også finansieret af den danske styre. Så er vi nødt til at finde ud af, hvorfor er det, I ikke vil gøre det bedre? Hvorfor de her vilkår er forfærdelige, det er I nødt til at rette op på, og jeg mener også, at selvom at det er den lille bygd, så er det altså også tunge arbejdsopgaver. Der kan ske noget pludseligt, og man kunne jo forestille sig måske, at man samarbejder, og man skal finde samarbejdspartnere, og man skal helst være 2 i hvert bygd. Jamen altså, det har jo eksisteret i mange år. Hvad vil du gøre anderledes i Folketinget? Der skal være 2 i hver bygd, der skal være 2 kommunefogeder, men der er mangel på kommunefogeder. Vi er nødt til at kigge på, hvad er det, der mangler? Hvordan er lønforholdene, og hvordan er de forskellige værktøjer og redskaber, de har, efteruddannelser, kurser med mere, hvordan er de vilkår? Vi må stå bag de her mennesker, for eksempel. Vi står bag for eksempel Socialdemokraterne, som vil jo også støtte op omkring de ting, som er brandpunkter her. Vi er nødt til at sige, jamen de er også nødt til at kunne vide på forhånd, hvad det er for nogle arbejdsopgaver, de skal færdiggøre. Og så nu er der den der allerede har hvis arbejdsvilkårene for kommunefogederne skal forbedres, hvad skal man så gøre? Kommunefogederne er alene i bygderne, og beboerne må kunne have nogen til at henvende sig, når der er problemer. Og det ser ud som om, at der er mange bygder, der lovgivningsmæssigt ikke er beskyttet. Og naalakkersuisut må kontakte regeringen i Danmark for at påbegynde for at forbedre arbejdsvilkårene for kommunefogederne. Og arbejdet som kommunefoged skal være tiltrækkende. Det nuværende kommunefogeder arbejder hjemmefra, og de mangler et sted fra hvor de kan ringe fra, som og det er set som en problem, at kommunefogedens arbejde er influeret på hans familie, og jeg er sikker på, at alle partierne i Danmark vil beskytte, at befolkningen bliver lovgivningsmæssigt beskyttet i Grønland, og at det er den servicen over for bygder eller befolkningen skal være på det højeste niveau. Og alle partierne er nødt til at have det ved, på hvilke områder man kan hjælpe til i Grønland. Og der er partierne, det danske partiers kendskab til forholdene i Grønland er minimalt. Hvis forholdene skal ændres, hvad skal man så gøre? Og det er vigtigt, at Grønlandsudvalget snakker om dette emne specielt. De vanskelige forhold, som vi har, er ikke kun gældende i byerne, men også i bygderne. Om vi bor i bygderne eller byerne, så skal vi lovgivningsmæssigt alle beskyttes. Og vi kan ikke længere acceptere, at den grønlandske befolkning bliver sat som det sidste. Jeg kender selv en der er kommunefoged, som er fisker og fanger. Jeg synes, at hvis vi skal have nogen i Folketinget, så skal vedkommende også kende til forholdene i bygderne.
Og ikke, det er ikke kun vilkårene, vi snakker om her. Og det har ikke engang et sted, hvor det kan sætte kriminelle, indtil politiet kommer. Og der har været et paragraf 37 spørgsmål, hvorfor naalakkersuisut ikke vil begynde at snakke med det danske stat omkring kommunefogedernes vilkår. Og vi sætter meget højt på vores dagsorden, at vi også skal arbejde for bygderne. Kommunen, sundhedsvæsen og politiet må også have kunne få støtte. Og vi har villighed til at afsætte penge til arbejde som for kommunefogederne. Og man giver dem en tøj og udstyr, og så siger til dem, at du skal begynde at arbejde som kommunefogeder. Jeg blev født og blev voksen, og vilkårene for kommunefogederne har ikke ændret sig. Hvad skal jeg gøre, hvis forholdene for kommunefogederne skal forbedres? Og vi skal kunne arbejde i Folketinget og have et samarbejde med de danske partier omkring forholdene. Og det skal ikke kun være sådan, at det kun er de enkelte partiers dagsorden, som det skal have op i Folketinget. Alle skal kunne løfte opgaverne for at forbedre forholdene. Hvad med jer, demokraterne? Hvad mener I, der skal gøres? Ja, jeg er nødt til at sige først og fremmest, det kan ikke accepteres, at forholdene er, som det er. Den danske regering har ikke løftet sin opgave og ikke sin opgave voksen. De tal, der er omkring misbrug og seksuel misbrug og selvmord, de er skyhøje. Hvordan kan vi overhovedet tillade, at kommunefogederne har sådan arbejdsvilkår? Hvem er det, der skal gøre noget ved det? Hvad vil I gøre ved det? Når vi tager til Danmark og arbejder, så den første forhandling, så tager vi det her emne op. Lige netop det her arbejdsområde. Det vil sige kommunefogederområdet. Ja, i forhold til kommunefogederområdet. Vi er nødt til at beskytte, og vi kan ikke længere tillade os, at befolkningen ikke bliver beskyttet. Så det er en af de første ting, vi skal have fået igennem i forhold til en forhandling. Jamen, folketingsmedlemmer, der er 179, og så er der nødt til at være over 80, der er nødt til at stå bag for at få det igennem. Jamen, vi har allerede i forvejen tænkt os, hvordan vi skal forhandle det. Vi er rigtig gode til at forhandle. For eksempel, vi er ikke bundet af et bestemt parti, for eksempel, selvom de andre partier siger, at de allerede har bundet sig op til et bestemt parti, men vi er meget mere frie, vi er bevægelsesfrihed, vi er ikke bundet, og derfor bliver det også vores styrke, og er vores styrke, at vi så får de ting, som vi har igennem under forhandlinger. Inuit Ataqatigiit Geisler, hvad vil I gøre i forhold til kommunefogederne og de vilkår? Og hvis ikke vi skal mangle flere. I forhold til kommunefogeder, ja. Det er utrolig vigtigt, at der bliver skabt tryghed blandt befolkningen. Et land skal bygges på lov, og ro og orden skal selvfølgelig også skabe tryghed for samfundet. Uanset om det er politi eller kommunefogeder, det er altså vores ansvar, og vi regner med, at vi også får tryghed fra de områder. Derfor i forhold til bygderne og politi og kommunefogederne, hvor der ikke er hjælp at få, så er det desværre sådan, at det ikke bliver sikret. Jamen, hvad vil I gøre ved det?
hvis I kommer ind i Folketinget, ja selvfølgelig, så vil vi gerne skabe tryghed. Vi vil være med til at skabe tryghed. Vi vil selvfølgelig arbejde 100% på at få skabt tryghed. Vi forestiller os, det er en mulighed i forhold til kommunefogederne, så kan de måske ansættes som reservepoliti. Og det er måske en af vejene, vi kan gå. I forhold til reservepoliti, så ved vi jo også, at der nu bliver arbejdet på højtryk på at få forbedret arbejdsvilkårene. Og derfor mener vi også, at i forhold til kommunefogederne, at de så også bliver betragtet som reservebetjente. Men det er måske allerede netop det, som kommunefogederne allerede arbejder med, fordi der ikke er andre til at løfte opgaverne. Så det er nogle af de ting, at de skal blive betragtet som reservebetjente, at de skal have en status som reservebetjente, og selvfølgelig også i forhold til, at de får nogle goder. Det skal de altså også have løbende opdateret. Gunnar Finker, hvad vil I gøre? Vi har grundlæggende nogle ting, vi allerede kan gøre i forhold til grundlaget og i forhold til kommunefogeder og manglen på kommunefogeder. Det er jo en kæmpe område, som er utrolig vigtigt, at vi er nødt til også at kigge på, hvad vi har af nogle muligheder for også at have andre at spare med, at man har en samarbejdspartner. En person kan ikke arbejde 365 dage alene. Jamen, Folketinget når lige knapperne op ikke lige at få det undersøgt færdigt, fordi nu er vi gået nu er valgkampagnen startet, men vi kan jo kigge på de forskellige tal i forhold til finansieringen, hvis vi tænker som minimum, at der skal være dobbelt løn i forhold til i dag, og det er også noget, vi er nødt til at kigge på, hvad det er for nogle timesatser, der er gældende. Jamen altså, løn er blevet steget nu. Vil I så have, at lønnen skal stige igen? Og hvad vil I gøre? Jamen, det er jo sådan. Jeg vil selvfølgelig også støtte op omkring det her, at vores land er blevet benyttet. Og også i forhold til lovgivning og hvordan vi også straffer her til lands. Det er altså en straf i sig selv, at vi er blevet misrygtet som land. Hvis vi kommer ind i Folketinget, for eksempel politimesterembedet, de har selvfølgelig det ansvar, at de også står i forhold til lønforhandlinger, og så går de videre til ministeriet, og så er det i forhold til de forskellige ministerier, så vil vi meget gerne forhandle på en god måde og fortælle med danskerne om, at vi har en klar røst om, at vi har de her ting, og vi mangler også små detentioner, for eksempel i de små bygder. Det er noget, kommunefogederne bruger i dag, deres eget hjem som detention. Altså, det er en helt anden kultur. Det er også en anden mentalitet, vi har her. Men vi er stadigvæk nødt til at få danskerne til at forstå, hvad det er for nogle områder, der skal styrkes. Jeg vil gerne sige, jamen, Kuno, i forhold til tryghed, politiet har haft en undersøgelse i forhold til, hvilken tryghed de føler, de har i deres samfund. Jamen, nu snakker man også om, at nu skal man forbedre forholdene. Jamen altså, der skal være mere tryghed, det er det, vi siger. Vi ved jo også, at politiet i forhold til de lokale politibetjente, de får mindre løn i forhold til de andre. Altså, det er jo nogle af de ting, som er skæve, og hvis det skal være større tryghed, som også Lars Fleischer har været inde på, så er vi nødt til at gøre noget nu. Håndgribelige initiativer i forhold til lovgivning og i Folketinget og Inatsisartut og Naalakkersuisut. Altså, det er jo begrænset, hvordan vi så kan gribe det an. Jeg vil hellere vente om at sige, at der er 100 et eller andet personer i Danmark. Hvorfor skal de lave om og regere os i forhold til lovgivningen? Altså, sådan som systemet er nu, så er vi nødt til at sige til Folketinget og komme ind i Folketinget og sige, at vi er nødt til at gøre noget her. Vi er kun 2. Demokratisk set, så er vi altså kun 2, og det kan være en mangel. Jamen altså, de bygder, hvor man føler, at man er nødt til at skabe tryghed. Jamen, jeg er ikke enig med Gunnar. Altså, hvordan skal vi så få dem til at forstå, hvordan forholdene er her? Altså, jeg vil hellere sige, at vi har allerede haft en kommission, som har været inde med nogle anbefalinger, hvor der er blevet sagt og dikteret, hvad det er helt klart og tydeligt, hvad der er i forhold til mangler til kommunefogederområdet. Jeg ved ikke, hvor mange kilometer af papir vi allerede kan læse os frem til, hvordan forholdene er. Det næste skridt er, hvordan finansiering skal tildeles. Som Inuit Ataqatigiit sagde, jamen altså, hvis det skal realiseres, så er det måske bedre at gøre det sådan og sådan. Nej, det har ikke noget at gøre med, hvordan vi kalder arbejdsressourcen.
Det er finansieringen fra den danske stat, der mangler. Vi er nødt til at bruge alle kræfter på at få det igennem i Folketinget, også fra Grønland af. Indtil der er afsat 40 millioner kroner til lovgivningsarbejdet indtil 2021. Og der blandt er også med hensyn til kommunefogedernes vilkår. Og mange år har kommunefogeder haft deres arbejdsvilkår. Og hvis det ikke hvis det ikke er godt nok, så skal vi tage det næste skridt. Og vi skal ansætte det som reservebetjente og få løn som reservebetjente. Og at de forbedrer deres arbejdsvilkår. Når vi snakker om politiet, så snakker vi om tryghed for befolkningen. Selvom man er mere tryg i bygderne. Og det er meget vigtigt, at alle i befolkningen har trygge levevilkår. Og det er ikke kun kommunefogeder, der mangler. I Grønlands politi har antallet af hjemmehørende betjente været faldende gennem de senere år. Fra 2016 til 2018 faldt antallet af grønlandske betjente med 20% fra 119 til 92. Lad os lige høre, hvad formanden for Grønlands politiforening til situationen. Det betyder automatisk flere arbejdsopgaver for færre ressourcer. Heldigvis får vi assistance fra Danmark, og det er vi virkelig glade for. Men det betyder også, at vi bliver nødt til at tolke ret meget ud over der andre opgaver. Og det dalende antal betjente har betydning for borgerne. Det betyder, at borgerne ikke altid kan regne med at få en grønlandsksproget betjening. Og det er ikke alle, der kan dansk i Grønland, og der kan opstå misforståelser mellem parterne. Formanden for Grønlands har et budskab til politikerne. Det med at have 2 forskellige overenskomster for fuldstændig ens opgaver. Fuldstændig ens uddannelse. Det hører ikke nogen steder. Og jeg mener også, at vores landstingspolitikere er også for tavse. Tavsheden betyder, at man accepterer forholdene. Og det kan ikke accepteres, at der er ens uddannelse, og så der er en arbejdsgiver, så det kan ikke accepteres, at der er 2 forskellige livsoverenskomster. Og grønlandske og danske politifolk har uens lønforhold. Hvad skal I gøre for at rette op på det? Det er meget vigtigt at gøre noget ved det. Det kan ikke være rigtigt, at grønlandske politifolk skal have ringe forhold. Og det grønlandske politifolk har flere opgaver end deres danske kollegaer. Og enhver, der kommer til Grønland, som ikke kan det grønlandske sprog, og derfor er det sådan, at jeg er nødt til at lære dem op, og så at være tolke for deres danske kollegaer, så det kan ikke accepteres med uens lønforhold.
det er vores repræsentanter i Folketinget, der er for tavse. Vi har mistet erfarne politifolk, og der er mange børn, der ikke bliver beskyttet på grund af politiets ressourcer er for få. Så i det mindste må lønforholdene for politifolk forbedres. Er det sådan, at hvis grønlandske politifolk får højere løn end danske kollegaer, sådan at det kan få en positiv indflydelse på forholdene? En dansk og grønlandsk politifolk, der kan man se, at det grønlandske politifolk kender mere til forholdene her i Grønland, og det er det, man er nødt til at tage ud fra med hensyn til lønnen. Og det er det som skal til for at kunne løse problemerne her i Grønland. Hvad vil I gøre for, at lønnen bliver højere? Ja, det er fuldstændig korrekt. Vi er nødt til at kæmpe hårdere. Det kan slet ikke accepteres, sådan som udviklingen har været de seneste par år. Det er utrolig vigtigt at have en vægtskål, og der er også nødt til at være en gulerod for enden. Vi arbejder sammen med Socialdemokraterne. Socialdemokratiet er altid den største gruppe, og derfor er der også i forhold til arbejdsopgaverne, at de 2 repræsentanter fra Grønland ud fra de 179 folketingsmedlemmer, jamen det er altså kun tilfældigt, at vi så kan være vægtskålen. Eller være afgørende i en vægtskål, og derfor er det utrolig vigtigt, at vi også har en gulerod. Men hvad er det for en gulerod, I vil komme med? Jamen altså, vi samarbejder med Socialdemokraterne, fordi vi har de samme værdier, og samarbejdet kommer her til at vi er allerede begyndt at samarbejde her, og efter valget, så er det meget kort tid, man kan forhandle, og derfor kan det også være meget let, vi kan opnå. Men altså, jeg vil hellere sige, at hvis jeg havde været i gang med de forrige forhandlinger, så ville jeg have krævet, hvis jeg skal støtte op omkring nogle andre sager, så er jeg nødt til at gøre de her ting for os først. Det Grønlandsudvalget er tager alt for lidt på sine opgaver. Det er måske kravet, der har været for uvag, eller det har måske været vigende krav, der har været. Ja, samarbejde er utrolig vigtigt. Hvad vil I samarbejde omkring? Jamen altså, ved hver eneste valgkampagne, så er der altid en kæmpe skål af løfter. Vi har allerede udarbejdet paragraf 37. Vi har allerede sagt, at I er nødt til at samarbejde bredere. I er nødt til også at se på, at de lokale politibetjente også tager flere opgaver i forhold til seksuelt misbrugte børn for eksempel, og de udvikler PTSD, og det er der ikke nogen, der tager vare på. Og det er altså den regering, der har været med. Altså nu står de her og har haft muligheden, og så står de og kommer med løfter igen. Altså, hvad vil I gøre? Vi har allerede sagt, at det er nogle af de områder i forhold til børn og børnesager, så bliver der altså en masse sager, som bare samler støv. Altså for eksempel børn langs kysten, de benytter sig af euforiserende stoffer, og de er ude midt om natten. Altså den her, for eksempel i Ranak, der har de sagt, jamen der har vi brug for hjælp, det kan man læse her. Jamen hvad vil du gøre? Jamen vi er nødt til at løfte opgaven. Hvis der skal være en tolk, hvis sproget skal være så prioriteret, så er vi også nødt til at kigge på, hvordan vi løfter den opgave. Så må kommunefogederne også hjælpe til. Jamen så skal de arbejdsressourcer, der kommer fra Danmark, de skal så også have en tolk til, og så må de også finde ressourcer til det. Vi kan ikke bare stå her og så sige, jamen vi vil have de her og de her og de her, som om det er en butik, men vi vil gå ind og forhandle. De har allerede forhandling, de har altid haft mulighed for at forhandle, men de har ikke fået meget ud af det. Tak. Al-Rahman, hvad vil I gøre her omkring lønforholdene inden for politiet, altså de lokale politi og de udefrakommende politibetjente og deres løn, hvordan skal de udlignes, sådan at de er ens? Det er en politisk agenda. Det er altså også en menneskerettighed, som man også overtræder.
hvis vi går hele vejen op og ser på topstyringen, jamen så er det de enkelte politikere, som er nødt til at kigge på, hvor det er, at tingene har ændret sig. Det næste er politikere, og det næste er politiet, og det næste er os som mennesker. Hvor er det, vores menneskerettigheder bliver krænket, og hvor er det, vi kan gøre det? Det vil altså sige, det er politiet og deres øverste myndighed. Jamen, det er der, hvor fejlen ligger. Og det er her, hvor vi kan se, at der er nogle forhandlinger, ja, og så er der nogle tvistigheder, og man kan ikke mødes. Jamen, hvis man skal mødes, hvad vil du gøre for, at man skal mødes? Jeg synes, det er utroligt vigtigt, at vi som folketingskandidater, og når vi så kommer ind som folkevalgt, jamen så er det utroligt vigtigt, uanset partiet, at vi også har et samarbejde med regeringen, men også vores egne, således at de menneskerettigheder, som vi også har, vi er nødt til at være meget mere højlytte. Det er fuldstændig rigtigt, der har været alt for tavs. Vi er nødt til at være meget mere højlytte, og så sige, jamen det er fint, at alle har en mening, men når man sidder i Folketinget, uden at andre danner en mening, jamen så er det også utroligt vigtigt her, og man skal tænke på, at vi også har et medansvar i Grønland. Bindia Ottosen, i forhold til politiet, hvad vil du gøre ved det? Inden for rigsfællesskabet, så skal der altid være lige vilkår, så vidt muligt alle steder, uanset hvilke områder vi snakker om. Men vi er også nødt til at tænke på, at vi er nødt til at tænke os om nu. Politiforeningen, de kan tage opgaven, de har faktisk opgaven, og den her tvistighed, også politiet, og også politikerne, vi er alt for stille. Så hvis de er alt for stille, og når du så kommer ind, hvad vil du så gøre for at være mere tydelig? Vilkårene må gøres bedre. For eksempel, vi har alle et statsborgerskab, vi er alle danske statsborgere, og i forhold til foreningen, så er vi nødt til også at gøre det stærkere fra vores side. Vi er nødt til at styrke den, men også derudover, så er det Justitsministeriet, vi er også nødt til at begynde at forhandle med. Det vil vi starte med, når vi sætter os i stolen. Hvad vil I gøre ved det? Det er den samme uddannelse, den samme længde uddannelse, og derfor må det også være den samme løn, man får. Men når man sætter sig i en politibil, og når det er en lokal, og i forhold til en udefrakommende arbejdsressource, jamen så er det uens løn. Og fødestedskriteriet her i Grønland, der var vi rigtig, rigtig glade, da den blev ophævet, da den ikke længere var gældende. Så det, der er utroligt mærkværdigt at se, det er, at der stadigvæk den dag i dag, i forhold til forhandlinger, lønforhandlinger, at der altså er en styrke inden for den danske stat, at man ikke har en vilje til at kigge på, at man skal gøre, at lønnen bliver lige på lige vilkår. Og så derfor er det utroligt vigtigt, at det er folketingskandidaten eller folketingsmedlemmet på vegne af Grønland, så er vi nødt til at være tydelige. Og det er også det, vi har gjort, eller vi har gjort det tydeligere fra vores side. Ja, I skal gøre det mere klart, ja. Jamen, det er allerede tid til, at vi ophæver ulige lønforhold. Gunnar Finker, hvad vil du gøre ved det? Ja, jeg mødte en tidligere politibetjent i Asiat i går, og vedkommende fortalte, at det var arbejdsvilkårene, der gjorde, at han søgte et andet job. Vi kan jo se, at der allerede er en undersøgelse, og vi afventer i spænding resultaterne. Vi er så forskellige, for eksempel i forhold til skat og pension. Det er nogle helt andre vilkår, vi har her i Grønland, og så vi er nødt til at kigge på, hvad er det for nogle områder, vi vil have løftet, hvad er det for nogle ting, vi vil gøre i forhold til lønnen og lønforholdene. Og vi er nødt til at også skabe et netværk, hvor man kan henvende sig direkte, også for de lokale. Og der er også nødt til at være nogle værdier her, som man skal varetage, og det vil vi selvfølgelig arbejde for, når vi sætter os i Folketinget. Altså, det er finansområdet,
og lobbyarbejdet, som det bliver kaldt, det er det, der skal styrkes, og vi kan være med til at give nogle input, sådan så at rigsfællesskabet, hvis det skal fortsætte, så er vi også nødt til at organisere det således, at før vi tager ansvaret, så er vi nødt til at for eksempel Justitsministeriet, de er nødt til at have en person, som har nogle interesser i de grønlandske interesser, sådan så at det ikke kun er de 2 folketingsmedlemmer, som skal sidde med det område. Ja, og det var så politiet og kommunefogederne, det har vi også talt om, og retsvæsenet er det sted, som giver straf. Og nu kigger vi på det område. Der er mange kriminelle og mange misbrug af børn. Og med hensyn til men ved strengere forældreanlæg også betyder mindre kriminalitet. Lad os lige høre fra et ekspert, som har undersøgt, hvem der ender i den grønlandske anstalter. Mange af dem har været udsat for nogle meget voldsomme ting i deres opvækst. Jeg kan godt forstå, at politikerne gerne vil reagere. Men med min indsigt og baggrund, så har jeg svært ved at sige, at man skulle kunne straffe sig ud af kriminalitet. Det bliver ikke bedre, at mennesker er at være låst inde. Nive Olsen fra Demokraterne. I har sagt, at der skal være strengere foranstaltninger. Hvorfor? Hvor mange skal det koste af menneskeliv? Hvor mange af børns liv skal være ødelagt? Når vi har fået ikke svage foranstaltninger. Kan vi kun se på vores børn, der bliver ødelagt i deres liv. Dem, der udsætter vores andre mennesker for vold, må give strenge foranstaltninger. Når et menneske, der har misbrugt et barn får en anstalt og kommer i anstalt, og så bagefter så kommer vedkommende tilbage til der, hvor barnet bor. Og sådan et forhold kan jeg acceptere, at jeg vil ændre det. Hvad vil det gå for at gøre foranstaltningerne strengere? Hvis jeg bliver valgt ind under så vil jeg sende i retsudvalget, hvis forholdene ikke bliver forbedret fra Folketinget, og jeg kan ikke acceptere, at forholdene ikke bliver forbedret her i Grønland. Fordi det mange gange så er det sådan, at mange kriminelle ikke engang får dommen. Vores måde at tænke på i samfundet vil blive ændret, hvis folk mener, at det gør det og det her, og så at de så vi kunne komme ud af anstalterne bagefter. I har ikke noget med at ændre, at hvad vi gør for at ændre forholdene. At vi bruger meget kræfter på kriminelle, og så ikke så meget tid på ofrene. Bestemte kriminalitet skal have helt faste foranstaltninger. Vi behøver ikke at ændre kriminalloven, men under den kan vi indsætte foranstaltninger, der svarer til kriminalitetens karakter.
Det er vigtigt at sige, at vi skal se på, hvad det er for en kriminalitet, vedkommende har begået. Det er sådan, der forholdene også i Grønland. Vi gør foranstaltninger strengere. Ja, det vil vi gøre. Men det vi skal gå ud fra, det er, at vi skal vurdere ud fra grundloven. Men vi skal have lovgivningen strengere. I Grønland er det for store problemer med misbrug af børn. Hvad vil du så gøre, når du bliver valgt med hensyn til at gøre foranstaltningerne strengere? Jeg vil selvfølgelig arbejde for det, men jeg skal gentage, som politiker er vi ikke sagsbehandlere, men der er rammerne for at få tingene op. Jeg regner med, at i samarbejde med Venstre, at vi vil gøre foranstaltningerne strengere. Samarbejdspartiet. Hvis foranstaltningerne skal blive strenge, hvad vil I så gøre? At dem, der er indsat i anstalterne, at der må vi se på, at hvad det er for nogle folk, der bliver indsat i anstalterne, og så kunne se, at på hvilken baggrund det har fået deres dom. Og vi må også tænke på, hvordan vi kan forbedre det indsattes levevilkår. Og det er ikke alle kriminelle, der er pædofile. Men altså dem, der er pædofile og plejer at gentage deres kriminalitet. Det skal under behandling. Det er ikke kun for at behandle det, men for at sikre, at det ikke begår det samme kriminalitet. De unge, der bliver indsat i anstalterne, er kommet til at lave fejl, så vi må hjælpe dem til at få en uddannelse, sådan at de kan komme tilbage til samfundet. Hvis foranstaltningen skal blive strengere, hvad vil du så gøre? Jeg er ikke helt enig i det, der bliver sagt. At vi kan ikke komme over problemerne ved, at jeg sætter folk i fængsel i længere tid. At vi må se på, at det kriminelle vilkår, det er vokset op under. At mange af dem har været misbrugt og har sultet og levet i fattige familier. Vi skal se på, at vores foranstaltninger, men vi skal ikke forlænge fængselsstraffene bare for at gøre dem længere. Kriminalloven skal altid opdateres til nutidens forhold. Skal der være strengere foranstaltninger? Hvad mener I? Jeg mener, at der er nødt til at være strengere foranstaltninger. Jeg har selv arbejdet for det som en ansat medlem, og hvis jeg kommer ind som folketingsmedlem, så vil jeg selvfølgelig også arbejde for det område. Og det er ikke engang 2 års dom, du får, hvis du har udøvet seksuel misbrug, for eksempel. Det kan slet ikke accepteres. Jamen, hvis de har haft et strengt liv, og de laver ulovligheder, så skal de altså også have en streng dom. Hvad vil du gøre for det? Jamen, i forhold til tyveri,
Der er jo nogle foranstaltninger, der måske kan være passende, men i forhold til seksuelt misbrug, og de er altså nødt til at blive straffet strengere. Vi er nødt til at sige, at de skal straffes. Man kan sige, at måske de skal have 10 år. Det er meget, meget sjældent, den bliver benyttet, men ja, de skal være strengere foranstaltninger. Så det vil sige, at seksuelt misbrugte og pædofile, de skal have en strengere straf. Ja, så minimum 10 år skal de have, således at det barn, der er blevet krænket, ikke skal se vedkommende, før barnet er voksen. Hvad mener I, Gud? Nu skal der være strengere foranstaltninger? Ja, jeg vil gerne først sige til Anne Mette, jeg har haft en som lærer, som under mine studier her ved Elisamatusafik. Men jo, vi er nødt til at benytte os af de her viden, som vi har. Det er ikke kun os som enkelte politikere, der skal vurdere, hvad det er for nogle ting, der skal være gældende. Ja, det er nogle andre forhold, der er gældende i Danmark, men der i forhold til pædofile og med mere og seksuel misbrug, så er det helt op til 12 år, de får en dom for de ugerning, de har gjort. Og her er det måske 2 år. Altså, hvis vi kan begynde at kigge hen mod de områder, men vi er også nødt til at kigge på det med faktiske forhold, og vi er nødt til at forholde os til de her ting i forhold til fakta, fordi vi først kan forstå, hvordan tingene er i Grønland, og hvordan vi så selv skal tilpasse lovgivning her. Hvis der er problemer her, ja, det kan vi sagtens se. Vi kan alle sammen se, at der er masser af problemer, og derfor er vi også nødt til at forholde os til, hvordan vi gør tingene bedre, sådan så vi som politikere også kan være med til at sige til Justitsministeriet, jamen når vi sidder i Folketinget, jamen de her lovgivning, de er nødt til at blive rettet op på. Men vi er også nødt til at vise, hvorfor vi skal gå gennem Folketinget. Vi er nødt til, jeg mener nemlig, at det er herinde til Safdut, der skal arbejde med det, og så skal de sende det videre til Folketinget, så de skal vedtages. Vi kender vores sprog, vi kender vores værdier, vi kender vores kultur. Det er sådan, forholdene skal være, at de bliver udarbejdet af de, der har kendskab til forholdene her. Ja. Og nu har vi så været inde i de her foranstaltninger, så skal vi til at tænke på noget helt, helt andet. Og det arktiske område, Rusland er ved at opføre militærbaser så højt mod nord, at de kan nå Grønland med deres kampfly. Og det har fået den danske forsvarsminister til at foreslå, at der udstationeres kampfly her i Grønland. Når det kommer til forsvar af Grønland og såkaldt territorial hævdelse, så hører det nemlig under Danmark og varetages af det danske forsvar. Grønland kan ikke overtage forsvarspolitik, men de grønlandske folketingspolitikere kan få indflydelse på den. Og her i aften, i forhold til det emne, Jens Erik, hvis vi lige tænker på det her, din medkandidat fra Siumut, Erik Kielsen, har jo været inde på i forhold til, at han kom med, han har foreslået, at der oprettes kaserner i Kangerlussuaq. Hvorfor er det en god idé? Jamen først og fremmest, så er det jo en rigtig god idé. Vi er nødt til at give Grønland muligheder for eksempel til Kangerlussuaq. Jeg ved ikke, om det behøver ikke at være Kangerlussuaq, det ved jeg jo ikke noget om. Det kan også være Narsarsuaq, men altså de, der har viljen, at de uanset også kan tage en uddannelse uden at forlade landet. I forhold til de unge, der får de måske også en bedre selvdisciplin med at kunne stå op om morgenen, og dermed kan vi også skabe arbejdspladser, hvis vi har de her områder, som vi kan udvikle. Og så ikke mindst så vil de unge, som vi også skal arbejde for, at det ikke kun er til luft, men også til vands og til lands, at de er med til at vogte landets grænser. Og de kan også være med til grænsekontrol. De kan være med til at se, om der bliver indført ulovlige stoffer med mere. Altså, det er nogle områder, der kan tilpasses og gøres bedre. Fordi nu skal de først i Danmark for at tage den uddannelse, så vi tænker, at de kan tage en uddannelse her til lands. Men hvad vil I gøre, hvis I kommer ind i Folketinget i forhold til det område? Ja, det skal jo finansieres. Det her kommer til at koste penge. Og Siumut er allerede gået i samarbejde med nogle partier i Danmark, og der skal vi under forhandlinger. Og under de forhandlinger, så er vi nødt til at tænke på, hvad det er for nogle udbytter, vi får her, og man skal ikke være i tvivl om, at det også kan være en god idé, lige netop med de her kaserner.
Så hvad er så de første områder, du vil arbejde med? For det her, det er jo en af Henrik Kielsens idéer og forslag. Jamen, hvad vil du arbejde med? Jamen, det skal selvfølgelig finansieres, og der skal findes finansieringsmuligheder. Vi er også nødt til at kigge på, hvad det er for nogle områder, der skal udarbejdes, og hvad det er for nogle retningslinjer, der skal være gældende. For eksempel civil med mere ansatte. Hvad skal vi gøre med de her? For eksempel rengøringshjælp og alt muligt. Altså, men det er nogle af de ting, vi skal kigge på, så du er ikke i tvivl om, at det bliver en realitet. Ja, selvfølgelig. Det kommer jo ikke an på, hvordan forhandlingen kommer til at udvikle sig. Ja. Samarbejdspartiet, hvad mener I om forslaget fra Siumut? At Rusland har interveneret mange steder i Arktis. Og at Rusland arbejder på den måde, at det giver lån til høje renter, og når folk ikke kan, eller når firmaerne ikke kan betale deres lån tilbage, så overtager det firmaer, og det er sådan, Rusland arbejder. At jeg mener, at vi skal ind i to udvalg i Folketinget. Dermed at vil vi kunne intensivere vores arbejde i Arktis og vores indflydelse i Arktis. Der er mange ting, der ikke er opfindelige, men når vi kommer ind i Folketingets udvalg, så kan vi få oplyst, hvilke forhold man har i Arktis. Og jeg vil også sige, hvis vi skal have en bedre udlandspolitik, så skal vi være bedre til at kunne med udenrigspolitikken. Forsvarspolitikken er ikke kun politikken om forsvar, men også om samarbejde. At der er mange lufthavne og internet har Siumut og partierne har sat på det nærmeste prioritet. Det er at Siumuts forslag omkring kaserne i Kangerlussuaq. Jeg vil ikke snakke om Siumuts politik. Vi siger, at vi skal arbejde for på baggrund af vores forhold. Jeg vil ikke snakke om Siumuts politik. Det vi vil opnå, det er, at Grønland skal kunne deltage i for eksempel i forsvaret, og de unge skal have mulighed for at uddanne sig inden for området. Der er mange unge, der har virkelig gjort deres drømme om uddannelse. Og så endnu er der til et. Hvad mener om Siumuts forslag om kaserner i Kangerlussuaq? Det har vi allerede fremsat forslag om 2016. Og vi kan se, at det er fremsætter et lignende forslag. Grønlands placering er helt exceptionelt i det her tilfælde. Så at Grønlands placering vil være i centrum i det politiske debat i den nærmeste fremtid også. I samarbejde med det civile kan man lave kontrol, for eksempel grænsekontrol i Grønland.
Og kontrol kan man videreudvikle i samarbejde med forsvaret. Og vi skal også regne med, at militære fra andre lande skal kunne bidrage til vores forsvar. Og det er så i enighed i forslaget. Vi vil hellere have en lignende ordning, som i Island, hvor civile har samarbejdet med militæret og omkring for eksempel fiskerikontrol. Og vi har et langstrakt kyststrækning, og ved det civile som militære samarbejder kan vi nå frem til, at der bliver en effektiv kontrol af Grønlands grænser. Broberg-partiet har foreslået oprettelse. I har kommet med et forslag omkring hjemmeværnet kaldet Arktisk Coast Guard. Hvorfor? Jamen, det er jo utrolig vigtigt, at vi også har en grænsekontrol. Der er jo mere krig i verden, og vi ønsker ikke krig. Vi ønsker ikke at være en del af en krig, men vi er nødt til at kunne beskytte os selv. Og i forhold til NATO for eksempel, så er vi også nødt til at arbejde rigtig meget for, at vi står mere og mere alene, men vi har også en pligt, for eksempel i forhold til Sirius-patruljen. Der skal vi altså også have nogle folk fra de lokale, ikke fordi at vi skal overtage det hele direkte, men i forhold til et samarbejde, så kan vi stille og roligt indføre de lokale ind i den arbejdsstyrke, så vi også kan være med til at beskytte vores eget land, og også i forhold til skibe, og det skal være et sted, hvor man skaber et militær også arbejdsstyrke, og det militær, det er jo ikke et skatteområde, men vi mangler jo også at løfte det område. Derfor de, der ikke er inden for militæret, som også kan være med til at beskytte vores land, de skal altså også have mulighed for at arbejde med. Jamen, Siumuts forslag, hvad mener I om det? Nej, vi siger nej. Vi er kommet frem med vores politik. Vi vil ikke tale om deres politik, men vi vil hellere tale om vores politik, og det har jeg været inde på nu. Det har jeg forklaret. Og vi går ikke ind for krig. Ja, og hvad så med jer fra Demokraterne? Hvad mener I forhold til militæret og forsvaret? Jamen, vi mener, at vi er nødt til at være mere realistiske. Jeg mener ikke, at der er tid til at tale om det her, når vi snakker om så vigtige områder i forhold til seksuel misbrug af børn, og når vi så også har de her udfordringer, at vi så begynder at tale om, at vi skal til at have vores egen Arctic Coast Guard med mere. Altså det, jeg mener, det er, at vi har jo mangel på politi, og vi har mangel på kommunefogeder. Hvorfor skal vi så begynde at etablere områder, et militær, der koster flere millioner? Vi er nødt til at have fred i vores land, og det er det, vi skal indføre og bibeholde. Men altså, jeg vil heller gerne lige sige, altså Lore Sigurdsen, de der tænker som Lore Sigurdsen i forhold til, at de hellere vil arbejde i forhold til de kriminelle. Vi er nødt til at gå bort fra den overbevisning, at vi skal fokusere på de kriminelle. Vi er nødt til at fokusere på de børn, der bliver misbrugt. Vi kan aldrig beskytte dem, hvis ikke vi fokuserer kun på de kriminelle. Og det er derfor, vi er nået dertil, hvor vi er i dag. Og jeg vil sige, i forhold til militæret, det er ikke en prioritet hos demokraterne. Jamen i forhold til forsvaret og det vi skal kunne forsvare os selv, jamen vi har vores eget forsvar her, og de skal selvfølgelig være en del af os og militæret, som også er her. De skal altså også, vi skal være rigtig, rigtig glade for, at vi har nogle enkelte, der også er med inden for militæret, og det er vi altså rigtig stolte af. Det skal vi være. Det vil jeg gerne lige sige, men altså jeg vil gerne understrege, at vi i Grønland, de ressourcer, de 2 kandidater, der skal sidde i Folketinget, de skal altså kæmpe for bedre forhold for politi, og vi skal have flere politi og mere tryghed. Det er det, vi har brug for. Det er det, der skal prioriteres, når vi sidder, hvor eller hvis vi bliver en del af Folketinget. Hvad mener I omkring militæret? Inuit Ataqatigiit. Jamen, vi fra Inuit Ataqatigiit går ikke ind for krig, og vi går ikke ind for militæret. Og vi går ind for fred,
Og i forhold til at nedruste, så vil vi hellere nedruste. Vi vil ikke opruste. Men vi mener, at de, der er til stede nu, de militære, der er til stede, de har et rigtig godt mulighed for at samarbejde med os, og vi vil meget gerne samarbejde med dem. Jeg vil gerne lige sige, at kommunalreformer, der allerede har deres flertal, at de så ikke allerede selv en eneste gang har været ude og beskytte de børn, der bliver misbrugt. Hvad har I så brugt jeres magt til inden for kommunalreformer? Hvad er det for nogle initiativer, I har taget? Hvad er det for nogle prioriteringer, I har prioriteret så? Det er altså ikke kun militæret. Vi har brug for digitaliseringens tid, så har vi altså også brug for at kunne forsvare os. Der er ikke nogen til at forsvare os. De trusler, der er udefra, kommende også via nettet. Så vi er stort set et åbent land. Pivåbent land. Og selvfølgelig skal vi altid prioritere børnene, og det er de, der har haft magten nu. De har ikke prioriteret børnene, og det er det, jeg siger. Nå, men altså, i forhold til militæret og oprustning, ja, men det er utrolig vigtigt, at vi har et forsvar. Vi er nødt til at kunne forsvare os selv. Vi er nødt til at have en finansiering, også i forhold til Folketinget. Vi er nødt til at gøre også et større arbejde i forhold til internet og kunne forsvare os fra udefra kommende trusler. Jamen, selvstændighed, det bliver utroligt dyrt, og det bliver utroligt dyrt også dyrt at skulle opbygge et land, men vi vil meget gerne være med til at få nogle midler hjem. Bintiarak, i forhold til militæret, hvad mener I? Altså først og fremmest, så vil vi komme ind på disciplin. De unge, især de unge, hvis ikke vi skal få dem til at dysse dem i søvne endnu mere, så er vi nødt til at vække dem. Og vi er nødt til at danne nogle uddannelser. Og også i forhold til værnepligt, der har vi fra Læsøt været inde og sagt, at det skal vi have indført. Fordi sådan som samfundet er, så bliver befolkningen lullet i søvn. Unge mennesker, der ikke kan stå op om morgenen. Altså det er forskellige områder, hvor arbejdsressourcen ikke bliver vækket, og der ikke bliver etableret en vilje hos befolkningen. Ja, Siumut siger, jamen det skal være Kangerlussuaq. Ja, og vi har sagt, jamen Kangerlussuaq, det er også en mulighed. Ved brug af de gode muligheder og alternativer, som vi har, så synes vi, at det er utrolig vigtigt, at vi også indfører værnepligt her i vores land. Og derfor synes vi også, at det er utrolig vigtigt i forhold til værnepligten. Det er jo ikke fordi, at vi så skal være klar til at stå og komme med i krig og udsende dem ud i krig. Men det er for at etablere uddannelser, som de unge også kan benytte sig af, og som samfundet kan benytte sig af. Hvad mener I om oprettelse af militær i Grønland? Lige meget om det er Siumut eller ej, så har Grønland intet at sige omkring forsvar. Vi har altid mulighed for at komme ind i militæret, også af grønlandske unge. Det vi ønsker også under vores arbejde i Folketinget. At der skal være flere unge, der skal være med i forskellige afdelinger i militæret. Jeg mener, at det vigtigste er ikke, hvad der er vigtigst og ikke vigtigst, men det er jo kampen om Nordpolen. At det er, at vi kan have indflydelse over for andre lande. At ikke snakke om, at vi skal kunne vågne om morgenen, men vi skal snakke om, hvordan vi skal indrette vores forsvar. Hvad siger du til det, der bliver sagt? At Arctic Commando har kontor her i Nuuk. At vi skal have de unge skal have mulighed for en militær uddannelse. Som det er sagt, den mulighed er i Danmark. At tage det i Danmark.
der er flere, der ikke vil tage stilling til, at Siumuts forslag, og det er ikke et samarbejde. Og så skal vi til noget helt andet nu. Der mangler 10 anstaltsbetjente nu. Det nye lukkede anstalt vil blive åbnet, og der mangler stadigvæk 10 fængselsbetjente. Og Anne-Mette Nybo Lausen vurderer, at det bliver en stor opgave at sikre det første forhold for varestomter som til nu. Og fængselsbetjentene skal arbejde med de farligste og misbehandlingskrævende dømte. Samarbejdspartiet, hvad mener jeg om det? At vi skal have, det skaber nye muligheder, og vi mangler i ekstra grad anstaltsbetjente. Når vi tilkalder folk udefra, så skal vi lære dem om forholdene her i Grønland. Men hvis der for eksempel er behov for psykologihjælp, så skal vi selv kunne levere det. Sådan rammer. Ved sådanne rammer kan man sørge for, at unge uddannelse kan få en uddannelse. I det sidste år har vi snakket om krænkelse af børn. At vi har sørget for, at der bliver etableret samarbejde med Danmark. Og man skal også huske på, at de allerfleste er ikke født pædofile, men pædofile skal kunne behandles, fordi at det har været selv været ude for misbrug, der var børn, som alt det her skal tænkes ind i, hvordan vi vil indrette vores samfund. At det der snakker om, det er at forhindre seksuel kriminalitet. Demokrat Nivi Olsen nævnte, at der skal være strengere foranstaltninger for dem, der har krænket børn. Vi snakker om her, at der er mangel af 10 fængselsbetjente. Hvad vil jeg gøre? Hvis vi ikke strammer op, så vil vi stadigvæk have de samme problemer. Når der er så mange, som tænker som Louis, så vil tingene ikke ændres. At vi ved, at de kriminelle er dem, der har lavest indtægter, så vi må sørge for at gøre livsvilkårene bedre for alle. Vi snakker om at behandle pædofile, og så længe vi snakker om oprettelse og militær og alt, så vil vi ikke have midler til at hjælpe dem. Og hvis vi skal have etableret et stærkt samfund, så er vi nødt til at gøre noget ved de seksuelle krænkelser. Så det er netop det, vi er nødt til at koncentrere os om, i stedet for at koncentrere os om alt andet.
Ja, det må da være en stor luksus at tænke sig frem til, jamen her vil jeg holde fri, og her vil jeg gerne arbejde. Og vi er nødt til at tænke på her, at i forhold til den underskrivelse, som der har været talt om, jamen vi har været med nu. Ja, nu har du fået mulighed for at svare. Ja, men det kan man altid diskutere. Det må jeg diskutere internt, hvem der har skrevet under og hvornår. Ja, i forhold til fængselsbetjente, der er stadigvæk 10, der mangler. Jamen, hvad vil I gøre ved det? Jamen, for det første, så vil vi sige, at i forhold til de danske anstaltsbetjente, så har de altså dårligere løn for de grønlandske anstaltsbetjente. Det er vi også nødt til at udligne. Det er vi nødt til at gøre noget ved. Og det er vi nødt også politisk er vi nødt til at vende fuldstændig om, og så sige, jamen vi er nødt til at samarbejde omkring det, også i forhold til Folketinget, så vi først og fremmest gør det mere attraktivt, og det vil altså ikke være attraktivt, bare fordi jeg er grønlænder, så får jeg en dårligere løn i forhold til 1. januar, og så sige, jamen altså, så vil jeg sgu da ikke arbejde der. Altså det kan vi da også få folk til at forstå, at det er fuldstændig naturligt, at man siger, at vi skal have lige løn for lige arbejde, for det samme arbejde. Vi vil gerne sige i forhold til de hårde straffe, og de, der har fået en hårdere straf, og de, der har arbejdet med de her personer, og de vedkommende, som har siddet med dem. Altså, der er det jo sådan, at vi har været nede og talt med de ansatte, hvor de har sagt, at der kan gå 3 år, før de overhovedet er klar til at blive behandlet for den kriminalitet, de har udøvet. Det er utrolig vigtigt, at vi samarbejder. Det er utrolig vigtigt, at vi også har et samarbejde med den danske regering, men også med vores eget naalakkersuisut, og vi er nødt til også at samarbejde lige omkring de her. Vi har Kirkegaard ganske kort. Ja, vi vil gøre alt for, at alle får de samme vilkår. Det er utrolig ærgerligt at høre, at de, der sidder i regeringen, slet ikke kan samarbejde netop om de her ting. Og det vil sige, at Siumut vil gøre arbejdet færdigt, når de sætter sig i Folketinget igen. Hvad vil I gøre, Kuno? I forhold til kommunefoged og politiet, så har jeg sagt det, jeg gerne vil sige. Det vil jeg ikke gentage, men det, der er tale om, det er menneskelig ressource. Og vi er nødt til at stramme op. Det kan næsten ikke betale sig at gøre noget ved de her områder. Og vi er nødt til at kigge på problemets kerne. Vi er nødt til at kigge på kernen på og det roden til alt det ondt. Og vi er nødt til at se på, hvad det er for nogle virkninger, der er på de mennesker, det har en påvirkning af, og hvordan det har en indvirkning på resten af deres liv. Og vi vil gerne gøre det således, at den politik og de værdier, som vi har, de skal altså begynde at blive samlet, og sådan så, at vi kan begynde at se på nogle finansieringer derunder uddannelser og flere uddannelser og menneskelige ressourcer, hvis vi giver den mulighed, jamen når vi tager det op, og i stedet for at vi bare straffer dem, så er vi også nødt til at give dem nogle ressourcer, så de kan komme ind i samfundet igen. Jamen i forhold til politiet og anstaltsbetjente, hvad mener I? Vi skal ikke sætte folk i bokse. Ja, det vil jeg gerne sige til Nivi. Vi skal ikke give markader på mennesket hver især. Vi er også nødt til at kigge på menneskerettigheder. Vi er nødt til at kigge på, at alle de områder også bliver overholdt. Jamen, der er altså mangel på anstaltsbetjente. Ja, vi skal gøre arbejdsvilkårene bedre og forbedre, når vi fra det sætter os i Folketinget. Jamen, du kan også kigge på, om der kan være udefrakommende arbejdsstyrke, som også bliver brug for, og det har vi altid sagt fra det sut. Du har til en vis grad også nødt til at tilpasse dig, og derfor skal forholdet også tilpasses i Grønland. Ja, og dermed er også debatten færdig, og lige om lidt, Thomas kommer til at stå for den danske. Mange tak for i aften, og lige om lidt er der en dansk vælgermøde. På lørdag er der endnu et vælgermøde, og der er fra Kiev, der vil være vælgermøde her på lørdag.